Det er du drikker jeg ikke, så skal jeg vinde. Det er jo ikke meget mærke, om det tæmmer mig at tage det. Ja. Hvad kan jeg, Ali? Ej, det er en kamp, vi får optaget her. Ja, det er fantastisk. Har du optaget hele lortet, eller? Ja, det er det. Det er det bedste. Okay. 15. Ej, dommer! Hvad er vi ude? 2-2, eller hvad er vi ude i? 2-2. Jørgen skal også få at vinde i finalen, jo. Så nu er jeg ikke også, så det lækker. Kom nu, Carsten! Kom nu, du er klar. Er der 2 dommer på, eller? Ej, Lasse han snyder, mand. Nej, hvor Lasse han snyder, mand. Det står for resten 2-2. 2-2. Nej, 2-2. Ja, det var ret lige meget, kan man sige. Nej, skal du stikke op, mand? Det er ikke vådt, jo. Jeg har da skruet dig for. Sådan, Jørgen. Ja, det var os. Carsten, vil du ud, eller? Jørgen! Jeg kan godt score på ham der herfra. Jeg kan prøve. Det var os. Så skulle du have valgt en anden løsning. Ja. Jørgen, svarts bedste, mand. Hun er bedre end dig, Jensen. Du spiller som Polandas. Ja. Og han rammer rent nu. Kan du komme væk, Jørgen? Ja, Livs, hvad er det til? Og hej, Jørgen skal tage finalen igen. I love you, Jørgen. Jørgen, han skal tage finalen igen. Det er fantastisk. Jakob, hvor skal du hen? 1,45. Presse, Jørgen, presse. Sådan, det var os. Det var os endnu. Imponerende, man kan spille i kopper til år siden. Ja, det er t-shirt også. Det var helt vildt, at vi kom. Ja. I mean, the color run. Hvem er egentlig videst? Er det Jakob eller Lasse? Sådan der. Natter. Høj. Og Jørgen, han skal tage finalen igen. Det er fantastisk. 1 minut igen. Men amerikansk straffe, hvis de ikke går hjemme eller noget. Så hvad? Sådan det. Øj! Jørgen taber igen. Nej! Hvor Er der ikke noget? 50 sekunder. Der er ikke noget. Der er virkelig Sankt Hans for helvede. Og Jørgen, han taber igen. Jakob afgør det. Hurtigt, Carsten. 30 sekunder, Carsten. Kom nu, Carsten, hurtigt. 3-2 til Lasse og Jakob. Så kører du. Tak med den. Nej, nej. Så er det ude. Jeg tager ved hænder. Hvad er det her? Kæld, hold med fanden, du dømmer, mand! Lasse, der du går til dig. Ja, tag den med hænderne, mand. Øj.
Resten. 19 sekunder. 19 sekunder. Det er 19 sekunder, gutter. 19 sekunder effektiv spilletid, der skal. Du spiller uafgjort, eller hvad? I flotter, når I er klar. 1700. Og når sirenen lyder, så slut. Michael, du flotter, når I... Får vi et flot, når vi må sparke den, når vi vil? Eller må vi bare sparke den? Er I klar på tiden? Nej! Kom her. Jamen, hvor det er, kom, mand! Jakob Reder! Kan sparke på mål! Han når det. Han når det. Den er der. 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 Frem med det, Pinge, mand! Du er god, mand! Så er det sådan lidt. Og det siger han når det der. Nej, han nåede det. Han nåede det. Han nåede det. Så er det en sudden death. Kan vi lige få 2 minutter pause? Først scoret mål! Det er først scoret mål, Jacob. Fire pølser her. Hallo! Dommeren bestemmer, skal jeg råbe. Først scoret mål! Sådan det. Først scoret mål, vinder guld. Ja. Først scoret mål! Er I klar? Det er lige meget med tiden, jo. Ja, det er jo. Og han er på græstid. Ej, han er på græs i Jørli, mand. I har fandme gjort det godt. Endnu en gang. Ja, endnu en gang. Ikke se det, jo. Det kan bolde over. Tak for det. Så er det. Men bolden ligger derovre. Det er over hjørnet. Så er nu benet, Jacob. Prøv at se, hvor langt ude den ligger nu. Ja, Du må ikke stå på græsset, Jacob, jo. Ej, dommer. Ej, må du stoppe! Du skubber igen. Det bliver jeg nødt til at stå imod, jo. Du lægger i de der ufine træk på hylden. Oj. Det er det her, Jensen. Er du rigtig klog, mand? Ej, ja, det er finalebolden. Ej, det er bedre, den her. Den er meget flad. Så vandt vi alligevel 3-2. Du tager din kast. Langt flot, ikke? Det var til Carsten. Carsten Bagsbak. Spiller Jørli. Carsten, du er på din egen adresse. I orden, Jørli. Nu Svend Gers og Clem Top, det er jo vildt. Undskyld, har I to ikke prøvet finale før egentlig? Var der ikke i det sidste år? Lasse, var der ikke i det sidste år? Nå. Bare så vi ikke lige glemmer det. Ja, det er kamp 2 med et rofastræb. Og Jørli er du klar, hvor lige. Vinder sidste år. Hvad gør? Hvordan er det at tabe og holde vinde, mand? Det er sindssygt, det er. Jamen det er og ligesom at se Danmark. Nej! Ej, så er det helt lortet i poolen, jo.